Det står der ikke. Hvid tuber er lige så koldt som grøn tuber. Men det er som om, den er lidt sødere i det. Anne Dorta, 31 år fra Tostrup. Jeg er enig. Må jeg godt smage den nu? Hvad siger du? Lotte, hun siger, forekommer ret mild, men alligevel med en vis tyngde. Kan man sige det? Det sagde Lotte på 33 år fra Aarhus. Det som laver sådan nogle mærke. Vi bedømmer til med, at den har tyngde. Nej, men du skal jo lige smage lortet først. Om den er mild og har tyngde. Forsøg det. Det kan godt i maven. Hvad var spørgsmålet en gang til? Er den mild, Mild. men alligevel har tyngde? Altså jeg kan bevise her, at den har tyngdekraften